Jamen det er ikke det, jeg tænker på, det er det der lomme, jeg har. Det kunne jeg blive ud, fordi så har jeg jo 5 kilo ekstra. Nu lader den bare sidde i. Og husk at komme ind med venstre hjul på den hvide streg. Og du kører nedad der, ikke? Eller nej, det er ikke der. Jeg spørger bare nogenlunde, hvor du er henne. Ja, okay. Yes. Der er kaos i bilen. Ja, men der er heller ikke kaos mere, end at der ikke ligger nogen som lige nu bare foran dig. Vi har jo nok tid ud, når du kommer. Ja, ja. Ja, jeg kører pit nu, og husk bare at stille og roligt og bremse for alt det der. Vi er ikke travlt. Hvad? Jeg siger bare til ham, at han ikke skal skynde sig, vi er ikke travlt. Det har du været tom. Stop, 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 stop. Hvad er det? Vi behøver ikke at miste mere end det til sidste brug. Det er ikke travlt. Kan du sjældent ikke så køre den dårlig? Ja, men vi skal jo ikke have for meget bag. Vi skal bare bag den sidste bro. Nå, men du piller igen med det samme.
Der er en depunktering på et bogdæk. Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, den understyrer til venstre. Men det havde ikke området. Ja, der er den rigtig fin til højre. Den er så fin, at den skrider med bagenden. Og der er brødkjør, der var bogdækket. Det kan være, den mangler lidt dæktryk, men det synes jeg også, at Henrik skal have. Ja. Det skal ikke spise op. Nej. Jeg vil bare vente. Ja, den lige lidt. Prøv lige at vente med pis. Jeg skal lige tjekke tiden. Hvad har vi nu? Det er jo kun pitstop nummer 2, 3. Så ja, vi laver et til. Ja, hvor er du henne? Ja, du kører ind nu. Og så tager jeg en omgang, og så kommer du igen. Eller hvad? Nej, vent lige lidt. Vi har jo kun lavet 3 på noget. Så når vi laver det næste, så skal du holde styr på, hvor meget jeg skal sløve ned. Eller også skal vi lige lade dig køre et par runder. Kør lige en runde mere. Vi har tid til det. Hvad? Nej. Nej, vil du være? Lad os lave et til. Ja, det er fint nok. Lad os lave det nu. Og så har du sådan cirka 5 minutter til at fortælle mig, hvor langsomt jeg skal køre. Så tager vi væk nu. Eller hvad er det? Det er lige ved at tage væk nu. Det er lige før, det er bedre, fordi den har svært ved at dreje. Sofus, hjælp lige Jon med, hvor langsomt jeg skal køre, hvis han lige har taget noget fejl, ikke? Hvad vil I? Vi vil bære os, så vi får for os. Altså, vi får Henrik. Så vi har en chance for at hjælpe jer. Det kan blive så svært at slippe bære. Nej, men det er bare lige, hvis han blandet med, at han ikke har set et brohold. Eller... Vi skal jo ikke være nummer 10, vi skal være det sidste brohold. Ja. Hjælp ham lige med det, ikke? Ja. Men skal du i nu? Jeg kommer i nu, og så kører jeg ind til så langsomt, som han siger, jeg skal køre. Men I fanden er da stop, som jeg, ikke? Jo. Hvorfor pitter I så ikke bare, så Jon skal... Nej, det er mig, der... Jo, Jon skal være sidste mand. Ja. Ja, ved du hvad, vi pitter bare. Det er fordi, jeg så... I har jo kun 3 fejre, så I skal... Ja, du, så kan du køre, så kan jeg fortælle dig, hvor langsomt du skal køre. Det er fint. Det virker bedre. Det er fint. Kom ind, Finn. Bliver nummer 5 eller 6, fordi så får vi bare endnu en middelkart, sikkert. Ja, måske, men så kan jeg måske skubbe på jer. Ja, det kan være, men det er stadig irriterende. Hvis jeg har en raket, så kan det hjælpe jer rimelig meget. Det er ikke lige så nemt at skubbe på, det hvis det lige tager lidt op. Ikke for meget. Nej, det er klart. Jeg kan prøve. Så vi tager ikke noget væk. Og så skifter vi igen nu her, og så kører vi.
skynde mig. Ja. Hop. Hop. Nå, nu er der lige øje. Jeg er sikker, at alle brugerne har lavet alt deres bil. Hvad siger du? Har I ikke pittet endnu? Vi har pittet alle vores pit nu. Så er du lige kommet ud? Vi har lige lavet. Nå, okay. Fordi at der er fandme mange derinde, der ikke havde været inde. Så har de været inde lige nu alle sammen. Ja, det ved jeg godt. Ja. Det ser godt ud for dem. Men så er det ikke så godt ud. Jeg havde ikke andre fart. Alle bro-teams har været der. Ja, det har BGK også nu. Så lige om lidt, når næste omgang, så hvad hedder det, ved vi, hvor vi er. Vi skal lige rundt en omgang. Jeg vil sige, at det er bedst at køre den lange, brede linje i svinget. Det er bedst at køre den helt snævre, fordi det er bare hårdt. Og jeg kunne lige se ham 26, og han kunne ud. Men det er hårdt bare det ikke. Jo, selvfølgelig. Ja. Jamen, gør det. Du kan ligesom hugge den lidt ind lidt tidligere, og så få den til at slide hen imod svinget. Og så skride ud af det sådan der, så rammer du bare derhen. Den er fed. Ja. Nej, det kan den. Jeg fik den helt ind, men du ved. Ja. Det er det, jeg siger, det kan godt.